Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. Mit navn det er Carl, og i dag der har vi taget et par super ulækre og smadrede Balenciaga Speed Trainers med i studio. Det her det bliver en super requested video, fordi der er rigtig mange, der spørger, hvordan man renser og sætter et par Speed Trainers i stand, fordi det er faktisk en sko i lidt dårlig kvalitet. Så der går ikke så lang tid, så begynder de at se slidte ud, de begynder at se beskidte ud, og det kan vi fikse. Den her sko den skal have en ordentlig omgang rens, og så skal den have et midsole repaint, og så er det egentlig bare good to go. Det her det er et restore, der er til at tage at føle på, fordi den er forholdsvis beskidt, men ikke voldsomt slidt. Det rimede. Jeg glæder mig rigtig meget til at tage med i dagens video og vise jer, hvor pæne de her sko de kan blive. Så læn dig tilbage og følg med. Det bliver en super basic restoration i dag. Vi skal bruge en cleaning foam, og så skal vi bruge vores trofaste rensebørste. Den her den er super god, men man skal lige passe på, når man renser Balenciaga-skoene, at man ikke kommer til at rive bogstaverne af. Fordi de er som sagt ikke specielt god kvalitet, og hvis du nogensinde har set et par brugte Balenciaga-sko før, så mangler logoet næsten altid. Det gør de ikke på dem her, så det er et rigtig godt udgangspunkt at sætte i stand på. Til sidst så skal vi bruge noget preparer på solen, og hvis det er, at de har en masse flaws og alt muligt andet, vi ikke kan få af med preparer, så skal vi repaint solen, og det gør man med en beige Angelus maling. Men alt det her, jeg står og siger nu, det skal vi til at vise jer, hvordan man gør lige nu. Så følg med. Så lykkedes det at få dem rene. Nu hvor skoene de er blevet clean igen, så skal vi have lavet sålen pæn. Den er ikke 100% ren, fordi når du renser sådan en sål her, så kan du ikke få alt skidt og snavs og skofs af. Til det, der bruger vi preparer, og det påfører man med en vatrondel, sådan en som pigerne bruger til at fjerne makeup med. Super smart. De køber sin Netto til omkring 3-4 kroner, og det fungerer fantastisk. Umiddelbart så skal den ikke repainte særlig meget den her sål. Der er ikke nogen grund til at male noget, hvis det ikke har brug for det. Det er allerbedst bare at holde skoen i dens originale form. Men hvis at der er nogle små skuffs, som vi ikke kan få af med preparer heller, så er det fordi skoen er for slidt, og så skal den males. Nu bruger vi noget preparer, og så ser vi hvor pænt det bliver. Sådan her skal det gøres. Så lykkedes det faktisk at få dem pæne igen. Jeg vil ikke stå og lade som om, at det her det var et restore, der tog 20 timer, når det faktisk var super let og super hurtigt. Det her det er magien med preparer og cleaning foam. Hvis du har de rigtige produkter, og du har den rigtige viden, så kan du få dine sko til at se helt nye ud på under en time. Det her det er et fantastisk resultat. Vi har ikke behøvet at repaint solen. Vi har ikke behøvet at bruge mange kraftige kemikalier og alt muligt voldsomt. Skoene de ser næsten helt nye ud efter en rens og en lille smule preparer. Det her det er alt, hvad man kunne håbe på. Skoene de ser ikke bare 100% originale ud. De er stadig 100% originale, fordi vi ikke begyndte at male dem. Så nu vil jeg smide noget papir i og nogle såler, og så kommer de ud i lyset, og så får I lige nogle før- og efterbilleder, så I selv kan se, hvor pæne de er blevet. Tak fordi du så med. Jeg håber, du synes, det var sjovt. Hvis du selv kunne tænke dig at sætte nogle sneaks i stand, så sælger vi alle produkterne inde på karlskiks.com. Det bliver sendt fra Danmark af, og der er 1-2 hverdags levering. Ellers så ses vi bare til næste video. Ha' en rigtig god dag.